Oh. Den er sgu da okay, den der. Den er i hvert fald kilo. Så er bare en rigtig fin kål her lige der. Siger noget for noget. Hvis du kan dreje dig lidt imens jeg får lidt sol på. Hallo. Genial. Hvad er længden? Hvad siger den? Den er i hvert fald 40, ikke? Den er sådan lige lidt over. Lige lidt over 40, men den er bare god tyk. Den er fin. Den er satme god.